Hej løven! Så blev det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til løve, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og måne video også, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg gerne starte med at takke dig, fordi at jeg i oktober måned har haft hele 21.000 besøgende på din klaverjant Vickis Tarot side inde på Facebook. Det er altså virkelig overvældende, nu når jeg kun har været i luften i lige knap et år, så tusind tak for det. Jeg har også valgt at gøre tingene på en anderledes måde i den her måned, end jeg plejer at gøre. Jeg har taget et nyt sæt kort, som jeg har haft liggende længe. The Green Witch Tarot, rødt kort. Jeg bruger ikke bogen, men det er bare, så du kan se, hvad det er for nogle kort, jeg har med at gøre. Så har jeg altså også valgt at bruge kortene fra Lindormand, Gyldne Drømme. De er simpelthen så smukke. Og du får også budskaber fra Livets Visdom. Og til sidst får du en krystal fra krystalenglene fra Dorian Ritual. Normalvis der læser jeg heller ikke kortene på hovedet, men det gør jeg altså i denne måneds læsning, fordi jeg vender tingene lidt up and down. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang, og det første kort, jeg har trukket til dig, kære løve, det er 8 stave. 8 stave handler om en ny begyndelse. Vi har en kvinde, der er gået ud i skoven for at blive grounded og for at blive jordbundet. Og hun har simpelthen legnet alle hendes stave op for at beundre dem. Og prøv lige at se det dejlige smil, hun har på læben, så du nyder i den grad livet her i november måned. Alt det, du har kæmpet for, det begynder altså endelig at lykkes. Tingene begynder at se anderledes ud. Du kan se mulighederne. Lyset begynder at vokse. Og vi har alle de gule blomster på marken i baggrunden. Og blomster, det handler om den her selvudvikling. Så tingene går stærkt for dig her i november måned. Og du udvikler dig med lysets hast. Det går virkelig stærkt. Og du har så meget... Du har så meget at leve for, og faktisk så lægger jeg mærke til, at det ser ud som om, at det sneer på kortet. Jeg ved ikke, om du nærmest kan se, at det drysser ned. Så jeg har altså også lyst til at sige, at selvom det er koldt udenfor, så har du det varmt indeni. Det næste kort, du har fået, det er 6 stave, hvis ellers jeg kunne tale. Og 6 stave handler om prinsen på den hvide hest. Måske det er dig, der er prinsen på den hvide hest. Måske du har fundet prinsen på den hvide hest. Eller måske du har fundet kærligheden til dig selv. Og det er det, prinsen på den hvide hest symboliserer. Men vi har i hvert fald en prins, der går igennem folkemængden her. Så du bliver beundret her i november måned. Der er øje på dig. Folk, de kigger på dig, de beundrer dig, de synes, du er beundringsværdig, og du har masser af selvtillid og selvværd, fordi se lige, hvordan han sidder med ret ryg og virkelig har sin værdighed i behold. Vi har fuglen, som kommer med nyheder, så der er altså noget nyt på vej, der jeg har lyst til at sige til dig, at du skal så lige holde øje med din inbox. En besked fra det kan være en gammel bekendt, det kan være en gammel kollega, men det kan altså også være en ny bekendt, der ligesom prøver at banke på for at få din opmærksomhed. Men der er i hvert fald fremdrift. Og lykke på vej i dit liv, når vi har sex, altså vi er jo vilde med sex, men for at det ikke skal blive for sjovt i den her læsning, så sex handler altså også om balance, det handler om at få balance på den her vægtskål, og det har du kæmpet i den grad med at få, og nu begynder det altså virkelig at lysne sig for dig. Det har været en svær tid,
Du har fået tårnet, og i det her tilfælde, der hedder det The Wild Hunt. Og hvis nu jeg tager kortet helt hen, så kan du bedre se det. Så jeg vender det lige om. Så handler det altså om den her periode, hvor du har virkelig følt, at du har været gået i stykker. Og du har været nødt til at remodellisere dig selv. Du har været nødt til at samle alle de her stumper af dig selv. Og samle dig selv sammen med sekundlim, som jeg siger. Og nu har du altså endelig fået bygget dig selv op. Og det er også det, du kan mærke. Altså, nu kan du kun mærke de her efterskæl, som tårnet kommer med, fordi du har altså fået det i opvendt position. Så endelig begynder det at lysne sig. Endelig begynder du at kan mærke den her helhed og den her implementering af dit nye jeg, der ligesom bliver en del af hele dit univers. Det næste kort, du har fået, det er The Earth of Mother. Og hun kommer altså med en ny begyndelse, og du har altså også storkekortet, så for nogle handler det altså om en undfangelse, for nogle handler det om et barn, der er på vej, men det vil ikke gælde alle, for andre handler det om et barn, der bliver lavet. Men når vi har den gravide mave, så er det altså symbol på et nyt projekt, der går i gang lige om lidt. Hun kommer med selvværd, selvtillid, hun kommer med videreudvikling, hun bliver beundret, hun bliver anerkendt for den kvindelige karakter, hun har. Sidder du og mand derude, så er det med al sandsynlighed din kone, kæreste, søster, mor, det her kort handler om, for det er en kvindelig kvinde i dit liv, som virkelig er værd at lytte til. Hun er klog, hun er rummelig, og hun er fuld af glæde og harmoni. Så det er virkelig en stærk karakter, vi har tale om her. En kvinde, som er i balance med sig selv, som kan hjælpe dig med at få sat de sidste rystelser med tårnet på plads. Så er det her ikke kort, symboliserer det her kort ikke dig, så er det altså en kvindelig figur i dit liv. Det næste kort, du har fået, det er tre bæger, og tre bæger handler om en festlig begivenhed. Apropos det her med, at vi har storken, så for nogens vedkommende er der altså tale om en barnedåb her i november måned. En fejring af et nyt barn. Ja, selvfølgelig er det et nyt, når det er et barn, der kommer til verden. Men det kan også være kærlighed. Det kan være et bryllup eller en festlig begivenhed. Vi har fuglen, der kommer ind, og fuglen kommer altså med et budskab, så det er altså meget tydeligt, at der er altså nogen, der gerne vil i kontakt med dig, eller du vil i kontakt med en anden person. Og det tager altså lige lidt tid, før der kommer hul igennem, men der skal nok komme hul igennem igen. Vi har åkanderne hernede i søen, vand af følelser, og de ligger ovenpå på vandet, så det er altså en følelsesmæssig tid, du går i møde, men med positive følelser, vil jeg sige. Det kan godt være overvældende med al den kærlighed, der kommer ind, men tag imod, skulle jeg til at sige, tag imod, fordi du trænger til det. Det har været tørre tider, og nu begynder der altså endelig at ske en fremdrift. Vi har The Green Man, som også bliver kaldt for Narn. Hvis lige jeg vender ham om, ham har du fået på hovedet. Så der er altså nogle blokeringer i at gøre noget nyt her i november måned. Du ønsker en forandring, du ønsker at tage springet ud i noget nyt. Men der er altså nogle små blokeringer, hvad det angår. Når vi har The Green Man
Han kommer med håb, og han kommer med troen på, at alt nok skal lykkes. Så der er altså stadigvæk lidt sort sind, du skal af med. Der er altså stadigvæk nogle små dilemmaer, som blokerer dig, fordi du har fået kortet på hovedet. Og når vi har narren kaster sig ud i nye begyndelser. Han er ikke bange for at prøve noget nyt. Så hvad hedder det? Måske du frygter den her nye begyndelse. Men der er altså lidt modstand på den her nye begyndelse. Du kan ikke undgå den her nye begyndelse, fordi du har fået The Wheel of Fortune. Og i det her tilfælde hedder det The Wheel of the Year. Og vi har ørnen, som simpelthen får hjulet til at spinne. Og når vi har lykkehjulet, som det også bliver kaldt i andre sæt tarotkort, så er der lykke på vej. Så er der fortune på vej, så er der overflod, der er glæde, der er harmoni. Men tingene bliver altså også lidt wonkily-bonkily, som jeg kalder det, fordi hvad hedder det? Det er ikke altid, vi er klar til at tage imod alt den her glæde. Og det er det, du har lidt modstand på i forhold til The Green Man. Så åbn dit hjerte, åbn dit sind, og så luk alt det her nye ind i dit liv, fordi det er en fantastisk måned, du går i møde, kære løve. Det sidste kort, jeg er bare nødt til at give dig, det er mønternes S, som ligger på dit bundkort. Og mønternes S kommer med selvudvikling. Prøv lige at se alle de blomster her. Og de er gule, som symboliserer solen. Og solen kommer med lykke, glæde og harmoni. Så det er altså virkelig en måned, der sparker røv på den fede måde. Altså, vi har det store hus her i baggrunden, og jo større et hus er, jo mere rummelig er du over for dig selv, over for andre. Og vi har i øvrigt, det er det smukkeste lille landbrugs, ja, lille kan man jo ikke sige, men landbrugssted. Så det er du formår altså virkelig at lave hygge. Du formår at lukke den her kærlighed ind. Og du åbner virkelig op for nogle sluser, du ikke har været i besiddelse med før. Det næste kort, du har fået, det er, forstørrelsesglasset. Og forstørrelsesglasset hjælper dig med at se tingene i et andet perspektiv. Det er ligesom luppen, man hiver frem, når man ikke kan se tingene klart. Så de ting, som ikke har været tydelige for dig før, det begynder at give mening her i november måned. Så du kommer altså til at kaste dig ud i noget nyt. Du begynder at tage nogle chancer, når du kommer ud af den her. Og det er altså bare sådan, at selvom du har modstand på alt det nye, der skal til at ske, så kommer det altså til at ske alligevel. Men frygt ikke, fordi lupen eller forstørrelsesglasset kommer altså for at hjælpe dig med at se tingene i et andet perspektiv. Og de ting, som ikke er tydeligt for dig, de ting, som du har svært ved at se, de ting, du ikke har kunne forstå før, eller det, der ikke har givet mening, det kommer til at give mening her i november måned. Jamen altså, hvor fantastisk er det ikke? Der er dog en lille smule udfordringer, fordi du har bjerget. Og når vi har bjerget, så har vi altså udfordringer. Så går det op ad bakke. Så du kommer altså til at kæmpe med nogle ting. Og for nogen handler det altså om den her kærlighedspartner. Og for andre handler det altså om det her arbejdsprojekt, hvor det virker som om, at der er nogle, der er nogle ting, du lige skal være opmærksom på. Kan du nu regne? Kan du regne med den gruppe, som du sidder med? Ofte når vi har bjerget, så skal vi lige være ekstra opmærksom på mennesker i vores yderkreds. Er der måske nogen, der backstabber? Er der nogen, der siger et til mit ansigt, og lige så snart jeg vender ryggen til, siger noget andet? Det er glat bane, og det er altså en lille smule modgang.
Men det er ikke noget, der kommer til at fylde specielt meget. Det er bare noget, du skal være opmærksom på her i november måned. Når det så er sagt, så har du altså fået storkene. Og storkene kommer med noget nyt, en ny begyndelse. Det kan være et nyt arbejde, det kan være et nyt projekt. Det kan være et barn, et fødslen af et barn. Det kan være en barnedåb, men det er i hvert fald en ny begyndelse. Og så har vi de gode råd, som jeg har trukket til dig, og du har fået flyde med strømmen og lade tingene ske. Så hele det her med stop med at have så meget modstand på, go with the flow, flyde med strømmen. Gå efter din mavefornemmelse og stol på dig selv. Så har du fået uglen, følg din intuition. Så virkelig lyt til dig selv og din mavefornemmelse, og lad være med at have så meget modstand på. Gør det nu, altså. Og gode muligheder banker på, kast dig ud i det. Så hvis du har lyst til at tage en chance, så gør det. Hvis du har brug for, at der skal ske noget nyt, så kast dig ud i det. Altså, du vil have modstand på det, men det fører altså virkelig noget positivt til dig i den her måned. Dragen opdager dit mod, så ud at tage nogle chancer, ud at finde ud af, hvor modig du er, og gør det uventelige. Der er altså nogle beskeder, der skal leveres, så spørgsmålet er, om det er dig, der skal levere de her beskeder, eller om de her beskeder bliver leveret til dig, men kast dig ud i det. Enhjørningen, påkald, lykketræf, så ved, at hvis du manifesterer det her lykke, så kommer det altså ind i dit liv. Og så har du fået det sidste kort, som er illusionen, til sandheden ind. Så der er altså noget, du ikke rigtig vil være ved. Noget, hvor du snyder dig selv. Det er i det her tilfælde, der har vi altså refleksionen. Hun nægter at kigge på sig selv, hun nægter at kigge indad. Så der er altså noget, hvor du snyder dig selv og lever i en illusion. Spørg dig selv, hvad er den her illusion for dig, og hvordan får du øjnene op for den og kommer videre med dit liv, så du ikke står i stampe. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i denne omgang, kære løve, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig i denne her måned. Og du har fået en lasprins, saluli, livsændrende åbenbaring eller oplevelse. Det er en tid med store og velsignede forandringer for dig, apropos julet. Og Gud støtter dig hver skridt på vejen. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi på min årsdag 1. december til endnu en læsning. Kan du have det godt. Hej.